Den gamle by i Aarhus har i flere år inviteret mennesker, der er ramt af demenssygdomme, til særligt tilrettelagte erindringsbesøg. Når folk sædvanligvis går på museum, er det for at lære noget om historien. Men når mennesker med demens er i den gamle by, er det for at få stimuleret deres egen personlige historie. Det, de laver i den gamle by i forhold til erindringsformidling, det kan beskrives som at skabe et miljø, der er fyldt med potentielle ledetråde til de ældres erindringer i form af en hel masse sanseindtryk, genstande, de kan associere med, måske kan associere med oplevelser, de har haft en gang. Det er vand, han har sagt. Nej, det er kamp. Eller, ja, det er ja, det, det er. Ja, det er sørme så. Det er så skønt en lugt eller duft. Det er det bedste. Ja. Ja. Det er jo fordi, det hernede, det handler jo ikke så meget om cortex og høj intellektuel viden. Det handler om følelser og sanser. Sådan han er jeg. Nå. Ja. Ja, ja. Jeg var på børnedyrskuemand. Nå. Og fik præmie. Så den har været. Hej.